ikke rigtig, om jeg er nervøs. Jeg bliver enormt spændt. Jeg spytter lige på kameraet, sorry. Jeg bliver enormt spændt. Men det bliver godt at komme op. Jeg glæder mig. You can get no better. Baby, you know it's the truth. Yeah. Hej, jeg hedder Ena. Og lige nu er vi på Islands Brygge, Njalsgade, i et studie, der hedder Skoven. Vi er i gang med at pakke gear ned, fordi vi skal spille til Vice Wimp live session i aften i Silo 6. Og det glæder vi os mega meget til, ikke Austin? Jo. Vi har nærmest fået pakket det hele ned nu, har vi ikke det, Sten? Det er fordi, vi er så heldige, at vi spiller på Santiagos baggear, så vi skal ikke have trommer og baskasser og alt muligt med. Og det er jo første gang, jeg spiller med band, jo, kan man sige. Jeg har jo ledet at være DJ, så det har været meget simpelt. Det har bare været mig og en pladetaske. Det er Martin, super bassisten. Max, super trommeslageren. Og så har vi Stin, Head of Technics og keyboard. Det er Stinovic. Det er så Ena-bandet. Team Ena, som jeg også kalder det. Jeg har i hvert fald haft en tur hjem fra Odense, som er godt, vi ikke har på kamera. Det var mega sjovt. Det var første opvarmningsjob for Turbo Weekend. Ja. Der skulle jeg så DJ på en klub, der hedder Slagteriet i Odense, som er mega sjov. Og der havde vi jo alle sammen bord og flasker, og jeg skal give dig. Og det var mega grineren. Problemet var så bare, at jeg kom rimelig tidligt hjem om morgenen, og så skulle vi ud og køre i regnvejr, og jeg havde det så dårligt. Men vi havde en epic aften. Det var en episk tur, ja. Manisk, men episk. Ja, jeg kan ikke huske meget af den. Jeg lå sådan i første stilling på bagsiden af den der bandbil. Sprinter, der fandt op, vi kørte i. Vi var jo. Jeg var eddermame ikke meget værd. Nej, det er nok. Jamen, vi har pakket det hele ned nu, så vi skal jo egentlig bare stille roligt over på venue, tænker jeg. Nu er vi på vej til Siloen på Vesterbro, Carlsberg. Og vi er de sidste, der går på, så vi har lydprøve 15:30 til 16:30. Og så skal vi i dampbad hjemme hos mig og lige gøre stemmerne klar. Ikke sammen, men hver for sig. Jeg har fået en ny lejlighed, hvor jeg har jo ikke bad, altså sådan en badebad. Det er en brugskabine. Ude i køkkenet. Og jeg troede seriøst, jeg ville have problemer med det. Men det er mega hyggeligt, fordi i går så jeg fjernsyn, jeg så Girls, mens jeg var i bad. Ej, Girls, det er så opturende. Men bare det der med, at man kan gøre det, mens man er i bad. Ja. Stiller det bare på køkkenbordet, og så kører det. Men så skal vi jo spille til Vegas udvalgte den 30. Det store Vegas, 30. januar. 30. januar. Og der er Max og Martin, de er ude og spille med Rasmus Walter, så de kan ikke komme med. Så det bliver bare meget stille, der skal lave sådan et setup sammen. My text appears, and here we go again, the same old trend. Who are you with, why, what, when? Jeg har jo ikke noget kørekort endnu. Så det her, det er mit liv. Uden den cykel, så kommer jeg ingen vej. No doubt it would be us, but time has taken its. Vi er ankommet til Silo 6 i Carlsberg, hvor vi skal spille i aften. Lige nu er bandet ved at sætte alt gearet op. Jeg har ikke så meget at lave, før jeg har sat det hele op. Og så skal vi have en gennemgang af sættet, lave en lille lydprøve. Og så er vi egentlig klar. Og bare skal vente til vi skal spille i aften. Will you leave or will you stay?